klart nog. منظر عزيز. قطعة من الحديد. إذا كنا محظوظين أن نجد كهرب. Ikke lige nu. Ikke lige nu, nej. Lunte? Hvis man har tabt en væg. Det kan være, hvis vi er heldige at finde en rav. Altså i går, de har blæst alt for meget. Altså det er meget sjældent, at man finder en rav, men de kan være, at man er heldig, ikke? Fordi vi har en fælles havn mellem Danmark og Sverige og Baltikum. Så de kan være, at derovre. Tak skal du have. Held og lykke. Yes, hun kommer faktisk på live YouTube. Ja, og, så mange kommer, hvis I har lyst at være